bitches, man. Så er vi i gang. Nu skal I se noget, som ikke rigtig har noget med trylleri at gøre. Det er noget, som jeg bare har stenet over og fundet det på nettet. Det er ikke porno. Det er noget, jeg har... Så hvis jeg bare begynder at knalde nu. Men er der nogen af jer, der har set det her før? Fingeren op, hvis I har set det her før. Det er I har set både Kongo og det hele. Skål ad. Andre? Nej, okay. Jo, det er om. Hvor har du set det henne? I et trylleshow. I et trylleshow? Hvad for en trylleshow har du set det i? For dem af jer, der ikke har set det der mystiske trylleshow, så er det her er noget, jeg har set på nettet, okay? Og mit nye idol, ikke? Hun er 14 år gammel, hun hedder Emily Fox, og hun bor i Ohio. Hun er verdensmester i det her. Det går ud på at stable de her kopper her på tid, okay? Man skal igennem sådan en serie af stabling, og så skal man tilbage igen. Og hun gør, hvad jeg gør nu, på 7,43 sekunder, ikke også? Og jeg har arbejdet mig ned efter 3 måneders arbejde på cirka 22 minutter. Så nu kører vi. Klar? I kan ikke se noget for øl, vel? Nej, det kan I ikke. I kan ikke se noget for uret, vel? Kom nu! Nej! I kan ikke se noget for det? Nej, det kan I ikke. I kan ikke se noget for det her.